Philadelphia er Danmarks førende epilepsihospital. Vi er 800 ansatte og har 40.000 kvadratmeter bygninger, nyt og gammelt. Og teknisk afdeling, som jeg er chef for, jamen, vi har ansvaret for alt, hvad der handler om bygninger og tekniske installationer. Herunder også forsyning, hvor vi for eksempel har vores helt egen kraft-varme-central, vores eget forsyningsnet i forhold til fjernvarme og vand. Og så har vi alt bygningstekniske installationer. Måden vi bruger Main Manager på her på Philadelphia, det er, at vi bruger det rigtig meget. Alle 800 ansatte kan gå ind og oprette en ordre, som så jo kommer til teknisk afdeling, og hvor vi så egentlig kan tage den sådan hierarkisk, prioritere opgaven, finde ud af, hvem skal løse den. Er det en elektriker, er det en smed? Og så tager vi egentlig at få lagt opgaverne ud, enten i faggrupper eller specifikt på den enkelte person. Det gør, at vi har et overblik, også der sidder med en administrativ del, men rent faktisk så har de enkelte teknikere og håndværkere, de har også et overblik, fordi de kan hele tiden se, hvad er det for nogle opgaver, der ligger, hvilke opgaver er meldt ind, hvilke opgaver er igangsat, hvilke opgaver er løst. Vi prioriterer jo opgaven administrativt, kan man sige, fra starten af og siger, er det her i dag, eller er det inden for 2 dage, eller 3 dage, eller er det inden for en uge. Men vi giver også vores medarbejdere en frihed til os selv at lave den sidste finprioritering, og det er systemet bare med til, at de kan gøre. At de kan rykke lidt rundt på klodserne, så at sige, og få det til at hænge bedst sammen for dem. Næsten lige meget hvilke data vi ønsker at hive ud, så har vi nogle super gode muligheder for at filtrere lige præcis ned i de detaljer, vi gerne vil se på i det her system. Og der oplever jeg igen en kæmpe stor brugervenlighed i forhold til, hvad jeg ellers har stiftet bekendtskab med systemet. Jeg har været maskinmester i 20 år, og inden jeg kom her, så har jeg faktisk altid arbejdet inden for industri eller produktion. Og alle de steder, jeg har været, der har vi haft vedligeholdelsessystemer. Altså noget, vi kunne sige, man kunne sammenligne med Main Manager. Så jeg vil mene, at jeg har en vis erfaring med systemer. Det, som jeg har erfaret her, og specifikt med Main Manager, det er brugervenlighed. Det er det absolut mest brugervenlige og overskuelige system, jeg har haft med at gøre til dato. Og jeg har haft 4-5 forskellige systemer, jeg har stiftet bekendtskab med. Det her systemet er så brugervenligt, både for mig som chef, men ikke mindst, og mest af alt måske for medarbejderne. Det har haft en kæmpe betydning i vores succes med at implementere det. Jeg har oplevet andre steder ude i industrien, hvor netop manglen på brugervenligheden har gjort, at man aldrig rigtig har fået folk til at bruge systemet og tage det som det er, nemlig et hjælpeværktøj og et godt værktøj, men mange steder har man egentlig mest set det lidt som en klods om benet, som noget, der var lidt irriterende at have med at gøre. Og det er slet ikke tilfældet her. Der er jo ikke en vedligeholdelseschef eller en teknisk chef, som ikke har et vedligeholdelsessystem i dag. Det er i hvert fald ikke ret mange steder, hvis bare man har en vis størrelse virksomhed. Og der anbefaler jeg og kan klart anbefale, at man kan kigge i retning af Main Manager, hvis man enten står for at skal implementere et system, eller måske bare ønsker sig noget andet og bedre end det, man har. Så vil jeg absolut anbefale det.